Hej YouTube! I dag så sidder jeg sammen med en af mine venner, Ferdinand, som hedder Progressiv på Minecraft. Vi sidder og spiller lidt Hunger Games. Og Ferdinand Arena 7. Hvor er den? Arena 7. Og dem I kan høre, altså jeg snakker lige på Skype med Ferdinand. Og dem I kan høre i baggrunden, dem skal I ikke tage af. SG Vote. Sådan. Er du inde, Ferdinand? Nej, jeg kan ikke finde den. Arena 7. Er det den her? Hvilken? Nå, spillet er allerede startet. Hvad? Spillet er allerede startet. Så SG Leave. SGLEAVE. Skriv SG Leave. Ferdinand. Her. Nej, du behøver ikke. Det var bare mig. Gå i Arena 7. Den er lige der. Hvor? Kig lidt opad. Sådan. Er du sikker på, at du joiner? Nej. Ej, Ferdinand. Prøv nu at se. Hvor er du? Du er gået op ad en trappe, ikke? Nej. Hvor er du? Nej. Skriv SG Leave. Ferdinand. Okay, der er lige nogle problemer. Sådan. Okay, er du... Har du skrevet SG? Ja. Skråstreg SG Leave. Ja. Og så LEAVE. Og husk det med mellemrum. Har du gjort Hvordan det? er det nu en start til det? LEAVE. Sådan. Godt, Fanden. Prøv at komme her. Kig lidt opad. Nej, nu er de allerede i gang. Så kom med ovenpå. Der er sådan en trappe. Og så højre klik på der, hvor der står Survival Games. Click to join Arena 5. Sådan. Ja, sådan. Og så skriver du SG Vote. Hvordan stemmer man til goat? VOTE. SG i mellemrum vote. Det er også det, jeg skrevet. Prøv det lige igen. Ferdinand, det er nok nu. Ferdinand, kigger jeg på dig nu? Jeg er sådan en citron. Ja, du kigger på mig. Gør jeg? Står du i det der? Du ser lidt uhyggelig ud. Jeg er bare en citronplant. Er vi ikke snart i gang? Nej, vi skal lige have folk til at... Kom så. Oh. Hi guys.
hvad er det, den skriver? Okay, vi skal bare lige vente til folk er inde. Fanden, står du ikke lige der? Du ved godt, du skrev come on forkert, ikke? Ja. Så flyver jeg bare. Det må du ikke. Pokkers. Tag det af. Ja, Hvis det vi er kan gjort. flyve, det er på grund af, at vi har noget, der hedder X-ray på. Men det skal vi nok lade være med at bruge. Prøv at se, jeg har selv beviser. Har du også X-ray? For så skal vi se, hvad der er her nede under. Nej, Ferdinand, men vi skal ikke bruge det. Men der er masser af vand. Hallo, prøv at klikke. Hvis du klikker R, så kan du ikke se blokke. Det ved jeg godt. Vi skal i hvert fald nok lade være med at bruge det. Vi kan prøve at lære dem, hvordan man bruger X-ray. Nej. Det gør jeg i en anden video. Bare ikke i den her. Ja, nu starter vi om 20 sekunder. Det kan I se nede i, der, i chatten. Det hedder ikke der, det hedder chatten. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu. Farvel. Jeg vil have nogle ting. Jeg har ikke fået særlig gode ting. Pis. Nej, jeg dør. Nej, jeg døde. Hvordan døde du? Jeg døde af et jernsværd. Jeg skal nok vente på Kan vi dig. gå i gang? Ja. Min dækker. Sådan. Det er sus. Nu kommer jeg. Dø, din lille skid. Nu dør han. Det er jeg helt sikker på. Okay. Okay, fanden. Yeah, han døde. Ah! Nej, død. Ej, jeg døde. Ej, hvad er det for en server, Fanny? Det er en helt speciel, ikke også, Lukas? Er det en labyrint-server? Det gider vi. Frans, går nu, vi optager. Skal vi så ikke tage sekseren nu? Jo, men fanden. Vent lige, der skal stå waiting. Jeg har altså taget sekseren. Okay, godt. Fanden, vi står ved siden af hinanden. Bag dig. Fanden, vi kan ikke se hinanden på grund af, at du joinede først. Yes, så er jeg den sejeste. Er det seriøst? Efter den her efter den her Hunger Games, så tror jeg, vi siger tak for en gang. Men det er først, når den slutter. Men det gør. Nu gør vi her snart. Nu er vi sørge for, at de er dårlige. Skriv SG i vote, husk det. SG vote. Er det sådan, man staver til det? Nej, du skal skrive skråstreg, og så er det VOTE. Han er lidt dum i hovedet, det må jeg undskylde. Ja, om 20 sekunder starter vi. Yes, man.
mega gode til det her. Jeg er sikker på, at vi vinder. Det er så mange sekunder. Hey. Yeah, vi er begyndt. Ja. Dø. Get up. Nice skib. Ja, jeg har buer, pil og træsvær. Jeg har ingenting. Hvorfor? Du skal jo gå efter chestene. Det prøver jeg også. Men da vi startede, så troede jeg, der gik 20 sekunder mere. Nej, der stod bare, at vi har 20 sekunder til at slippe væk. Du kan godt sætte en kiste til mig og give mig et spil. Det giver mere mening. For jeg synes ikke, det andet passede. Nej, jeg døde. Du døde. Okay, bagefter så går vi i arena. Jeg gemmer mig. Der er Når sikkert fanden ingen, der han- finder mig. Når Brudbasil han dør, så stopper vi for i dag. Banan, hvornår er du død? Det aner jeg ikke. Jeg kan ikke finde nogen som helst. Jeg tror vist, jeg er mega god til den her Hunger Games. Sig mig, jeg har et spil. Nej! Ikke ham! Ikke ham! Ikke ham! Ikke ham! Han kommer mod mig! Ja, det er fordi han prøver at nakke dig. Au! Nu! Hey! Jeg rører ned! Så skriv SG lige. Nej, nu rører jeg ned. Farvel, verden. Ferdinand. Okay, vi siger tak for i dag. Kan du sige farvel til YouTube, Brudbasil?